Vi er nu i Paris i august måned 1676. Vi er på Solkongens store, nye, flotte observatorium i den sydlige del af Paris. Der sidder tre af de førende astronomer og diskuterer. De diskuterer et fænomen, som de har iagtaget på himlen med deres store, nye, flotte kikkerter. Det, de diskuterer, kan jeg illustrere med en tegning, som faktisk Ole Rømer, som er en af diskussionsdeltagerne, Ole Rømer selv har lavet. Og det viser her solen, der skinner, og uden om solen kredser jorden i sin årlige bane. Lidt længere ude i planetsystemet har vi planeten Jupiter. Når solen skinner, kaster den en skygge, kaster Jupiter en skygge bagud, sådan som vi kan se det her. Når Jupiter har også en måne, der kredser omkring øh, Jupiter. Og det, der sker, er, at når månen kommer herop til det, som rømmer kalder punktet C, så træder månen ind i skyggen, og set fra os her på jorden, når vi kigger op på den med vores kikkert, det, der sker for os, det er, at månen pludselig forsvinder. Lidt senere, så dukker månen frem af skyggen, og den bliver igen synlig fra jorden. Det vidste de tre diskussionsdeltagere i observatoriet alt om. De vidste også, at man kan iagtage her fra jorden dette, at månen forsvinder. Men man kan ikke samtidig eller herfra se, Månen dukker frem igen, fordi så skulle man jo kigge igennem Jupiter selv, og det kan man ikke. Det fænomen herover, hvor månen dukker frem og bliver synlig, dukker frem i skyggen og bliver synlig, det fænomen kan man altså iagtage her fra Jorden med sin kikkert. men man kan så ikke her fra Jorden iagtage dette, at månen forsvinder ind i skyggen, for så skulle man igen kunne se igennem Jupiter. Der er altså to forskellige fænomener. Månen forsvinder, månen dukker frem. Månen forsvinder kan ses igen et halvt år. Dette, at månen dukker frem, kan ses fra jorden igen et andet halvt år. Det var det, de franske astronomer gjorde. De observerede intenst med deres kikkert de to fænomener øh, heroppe på himlen. Det, som nu rømmer i august måned 1676 fortalte sine kolleger, var ganske overraskende. Han havde nemlig set, at hvis man bestemmer en omløbstid ud fra månens forsvinden, nu forsvinder månen, og så forsvinder den igen, og så forsvinder den igen, og så kan man i agt de tidspunkter, så kan man bestemme en omløbstid. Rømer havde set havde gjort opmærksom på overfor sine kolleger, at omløbstiden bestemt ud fra dette, at månen forsvinder, er forskellig fra den omløbstid, man kan bestemme ved at iagtage, at månen kommer frem igen. Denne omløbstid her er kortere end den omløbstid, man bestemmer ud fra dette fænomen, at månen dukker frem. Det er altså ganske mærkværdigt. Det er underligt at når man jagter et fænomen igennem et halvår og et andet fænomen gennem et andet halvår, så får man to forskellige omløbstider. Det er altså underligt, at omløbstiden heroppe fra Jupitermånen afhænger af, hvor jorden mange, mange, mange tusind kilometer borte befinder sig. Hvordan kan jorden på sådan en lang afstand overhovedet have nogen indflydelse på Jupitermånens omløbstid? Det kunne vores astronomer ikke forstå før det gik op for rømer, Jeg har forklaringen. Forklaringen ligger i, at lyset tøver. Lyset har en endelig hastighed. Fordi når jeg iagtager det fænomen her, at månen forsvinder, så iagtager jeg det herfra. Når månen har bevæget sig rundt og kommer frem her til og skal til at forsvinde igen, så har jorden bevæget sig et lille stykke op her, og lyset skal altså bruge lidt kortere tid på at nå jorden, end da jorden var her. Så lyshastigheden er afgørende for, hvornår signalet her når jorden. Lige sådan herovre, når månen dukker frem, så kan man iagtage det fra jorden her i punktet L. Næste gang den dukker frem, har jorden bevæget sig et lille stykke bort fra Jupiter, og det tager altså lyset lidt længere tid, at nå jorden, og omløbstiderne bestemt ud fra det fænomen, er altså længere end omløbstiden bestemt ud fra det fænomen. Det var Rømers geniale tanke. Sluder og vrøvl, sagde Cassini-direktøren for Observatoriet, det kan ikke passe, og han havde en række ret gode argumenter. Men Rømers kolleger i udlandet, blandt andet Christian Huygens i Holland, og den berømte astronom og fysiker i England, Sir Isaac Newton, støttede Rømers teori, og den fandt så almindelig anerkendelse i 1730'erne, også i, i, i Frankrig. Men det, der lyset tøver blev opdaget, blev bestemt af Ole Rømer i august måned 1676. Han tog gruelig fejl i bestemmelsen af lysets hastighed, altså størrelsen af den. Han sagde, at lyset bevæger sig med en hastighed af det, der svarer til 200.000 km i sekundet. Vi ved i dag, at lyset bevæger sig med en hastighed af 300.000 km i sekundet. Rømer kunne bare have gjort nogle mere nøjagtige observationer, men det var han ikke interesseret i. Han var først og fremmest interesseret i at forklare fænomenet, ikke øh, at, at gøre observationerne sådan nøjagtigt, at han fik en meget fin værdi for lysets hastighed. Så det var historien om opdagelsen af lysets hastighed i august 1676, mere end for 300 år siden.